Anne-Marie? Ja, jeg sidder med dig. Jeg er ikke sikker på, at det går, det der, ven. Det er vel ellers for sejt. Ja, det havde faktisk ret sejt ud. Ja. Det ved jeg ikke. Det finder vi jo ud af. Det tror jeg faktisk ikke, du gør. Anne-Rory! En cigar! En kæftig cigar!